velkommen tilbage til Den Rigtige Gartners kanal her på YouTube. Og vi er i øjeblikket på vej op til Sendgarten, der ligger i Vette. Og Vette, det er, hvis man kører mellem Sorø og Holbæk, så er der en lille by, der hedder Sten Lille. Og det vil sige, at når man kører fra motorvejen op mod Holbæk, så når man lige inden man kommer til Sten Lille, så drejer man til venstre. Og så kører man cirka 5 km vestpå mod Dianalund, og derinde til højre vil der så være en by, der hedder Vette, og der ligger Sendgarten. Og vi er på vej op for at besøge Sendgarten, som jo er etableret af en mand, der hedder Jørgen Nielsen. Og ham skal vi interviewe, og vi skal kigge rundt i haven, og så skal vi ellers nyde det og se de mange, mange flotte ting, som Sendgarten har at byde på. Som vandfald og køjer og sindssygt flotte blomster og sindssygt flotte stengær og så videre. Så drejer vi faktisk allerede til højre. Det er sjovt, fordi vi startede med at sende tilbage ude i Sten Lille, og vi er der allerede, så nu drejer vi til højre. Og så ses vi inde i haven. Vi sidder her med Jørgen Nielsen, og han er grundlægger af Sendgarten i Dianalund, Sten Lille, mellem Sten Lille og Dianalund i Vette. Og vi har nogle spørgsmål til dig, Jørgen, i forhold til, hvad der fik dig til at lave sådan en flot have. Ja, startpunkt er lige netop her, hvor vi sidder. Når vi kigger ud i køjbassinet, det er her de smukke køjer, der svømmer rundt her, så er det her, det hele startede. Og det var i og for sig de japanske køjkarper, der fik mig ud i haven og begyndte at bygge den op til det, den er i dag. Fordi forinden havde jeg jo brugt 11 år på en ganske almindelig dansk parcelhus. Og i og med, at jeg så kommer herud og får bygget det første køjbassin, så tager det jo om sig. Så skulle jeg jo også til at finde ud af planter og den slags ting. Og det var jo så rhododendronerne, der greb mig i start. Der er ikke nogen personer, der har givet mig nogen som helst inspiration. Det kommer helt indenfra selv? Ja, det kommer indenfra. Okay. Men som sagt, så var det de japanske køjkarper, der fik mig herud. Okay. I starten, fordi jeg havde brugt 11 år af mit liv på at opdrætte akvariefisk og den slags, som har begyndt lidt med køjer indendørs. Ja. Så det var ligesom det, men det der så ligesom efterfølgende giver mig inspiration til det helt grundlæggende i den her have, det er min tur med Svend Hansen til Himalaya-bjergene ude i Yunnan-området i Kina. Ja. Der har jeg været med ham ude af 3 årgange og studeret den vilde natur. Okay. Og de synsindtryk, jeg fik ind på lystavlen derude, har sådan set givet mig inspirationen til at arbejde, som jeg nu gør med haven, ikke? Fordi det er jo ikke hvem som helst, der vil komme igennem sådan et anlæg. Det er jeg enig med. Nej. Men det har altså givet mig så meget rygstød at se naturen og har fået mig til at gøre, som jeg gør. Men når det er så stort som det er, det er jo ikke et parcelhushave det her, det er jo kæmpestort. Så hvad har fået dig til at lave noget, der er så stort? Det er jo nok min hvad skal man sige, passion i at udvikle også en have, som skal være besøgsværdig. Fordi i tidernes morgen, da vi startede her, Jacobina og mig, ikke, der var det jo ikke tanken, at det her skulle være en besøgshave. Det er jo lavet langt hen ad vejen som hobby, og er stadig min hobby. Ja. Okay. Og på den måde, så har vi jo lige pludselig stået med de 6.000 kvadratmeter herinde, som så har stået færdigt. Ja. Og efterfølgende der, så var vi så blevet enige om, at vi ville åbne den op for publikum. Vi havde jo gæster i Jacobines Patrick-butik, som var hernede under. Okay, okay. Der rendte ud og kigge herude og var meget interesseret i det, jeg lavede. Ude derfra, så blev så kom der mange flere besøgende. Ja, så i 2008, så tog vi dørene op her, og folk kunne begynde at besøge os. Okay, perfekt. Så samme år starter jeg jo så på den anden side herovre. Okay. Fantastisk. Ja. Hvordan har du indrettet det? Altså, der er noget med, at det er sådan meget himalaisk på den her side af vejen, med vandfald og masser af surbundsplanter og det ene og det andet. Det er der selvfølgelig også på den anden side, men det her over, det virker sådan lidt bjergrigt, lidt kuperet. Ja, det er jo også herovre, at grundinspirationen ligger.
fra mit syn i Himalaya-bjergene. Fordi hvis man stiller sig op på toppen af det bjerg, som er bygget her, ja, og kigger ned over søen, der ligger herinde, hvor ja, vandfaldet går ned, så får man sådan set det synsindtryk, som jeg har taget med mig ud fra naturen. Der er mange andre indtryk derude fra. Okay. Der er et specielt indtryk, som er kogt ind her i haven, og det er jo så det, der gør, at det har fået den struktur, som det har herinde. Fordi det er klart, når vi kommer over på den anden side, så finder jeg også ud af, at min dåbsattest, den er ved at løbe derudad. Og så på den måde må jeg jo sådan i første omgang gøre det lidt mere enkelt. Ja, præcis. Men det er jo så det, der gør, at jeg nu har mulighed for at gå ind i det hele tiden, ja, og arbejde med det og bygge ind og bygge ind derovre stadigvæk, så ja, jeg bliver jo ved. Ja, det er rigtigt. Ja. Næste spørgsmål, det er, om du har brugt forskellige jorder i de forskellige bede. Altså har du formået at tilpasse de jord, der skal bruge de rigtige jord til bede? Ja, alle bede, hvor der står planter her, er ikke den eksisterende jord, som er her i bede, okay, eller på stedet. Det er jo alle steder, hvor der står surbundsplanter, der er det jo et spagnumlag på 30-40 cm tykkelse, ja, ja, der er lagt ind, hvor surbundsplanterne gror, og det er reguleret inde i bedene. Spagnum hele vejen igennem. Okay. Og de bede, hvor jeg har andre ting, såsom stedsegrønt og roser og den slags ting, der er det beriget jord, som altså, der er lagt ind, ja, som jeg har tilpasset. Ja. Kører du pH-styring på? Hva? Kører du noget redaktionstalsstyring på? Nej, det synes jeg ikke, der er behov for, fordi ja, du kan altså, når du kører med den rigtige spagnum, eller rhododendron og sådan ja, noget, så styrer det der sig selv. Det gør det. Og en ordentlig tykkelse, ja, og sørge for alt det der, det er i orden, så er der ikke sgu ikke nogen problematikker i det. Har du haft problemer med sygdommen? Nej, det har jeg i og for sig ikke. Der har ikke været nogen hovedplanter? Jeg har aldrig haft problemer med sygdommen. Jeg har jo, efter jeg begyndte at lege med roser, så ja, har jeg jo både strålpletter og melduk og alt det der, som ja, alle andre har ja, ja, at slås med. Ja. På mine roser. Ja. Hvad har du gjort mod det? Jamen, jeg har noget, jeg sprøjter mod med melduk. Jeg skal ikke huske, hvad det hedder. Nå. Okay. Ja, der er... Men du bruger ikke nogen husholdningstrik som brun sæbe? Eller... Nej, det gør jeg faktisk. Har du hørt om, at man kan bruge brun sæbe? Ja, okay. Der, om det virker, det ved jeg ikke. Jamen, det gør det. Nå, gør det? Ja, det gør det. Er det for lus? Ja. Ja. Også mariehøns. Hvad med melduk? Det er jeg bare der ikke for. Nej, det gør det ikke. Nej. Men så der har jeg så ikke lige et husmorråd til det i forhold til. Men der må man så sprøjte eller. Ja. Og det er derfor, at det afsted kommer næste spørgsmål jo, som i forhold til selve plantevitaliteten, om du har en gødningsplan. Det har jeg. Jeg har en gødningsplan, der hedder 14-3-15. Ja. Og intet som helst anden gødning kommer der ind i haven her. Okay. Det bliver all round brugt til det alt sammen. Fordi jeg kører med 14-3-15, det er fordi den er særdeles velegnet til min surbundsbed. Ja. Det kan surbundsplanterne godt klare, og det er åbenbart ikke en gødning, som ligger og omdanner spagnummen til at blive basis. Okay. Og så kan man sige, går man over til roser og den slags ting, der får de måske 6-7 gange eller 8, hvad fanden ved jeg, i løbet af en sommer, ja, hvor rhododendronerne kun får 2 gange af det. Ja, ja. Okay. Så det er et spørgsmål om at, ja, at variere den, og hvor meget mængde man giver. Men roserne er jo også sultne af pommeren til. De skal have gødning og ja, gødning og gødning. Ja, det er vildt. Det er vildt. Ja. Det er det sgu. Ja. Så kommer næste spørgsmål, det er jo, hvor mange timer om ugen du cirka bruger på at vedligeholde hele området fra? Uden køj? Altså. Ja, altså den kan jeg jo ikke svare på, fordi jeg bruger jo hele min dag her. Når tiden går jo med at snakke med mine gæster, og hvad ved jeg ikke. Altså, ja. jeg kan ikke svare dig på. 40 timer? Jeg bruger hele min tid her ja, i haven, så er ja, det sagt. Ja, så. Det er det. Og det er jo, næste spørgsmål, det er jo så, at vi er jo imponeret over din indsats. Det er jo fantastisk. Og det er også til de nye anlægsgartnere og brolæggere, der bliver uddannet i dag, om du har noget at sige til dem, om du har nogle gode tips og tricks, eller om du har et eller andet, du vil give dem med? Ja, men altså, det er jo lidt svært. Jeg har det at give dem med, stå tidligt op om morgenen og gå sent i seng om aftenen, ja, og så gå ud i din have. Ja. Det er det bedste råd, jeg kan give, ja, og det er det bedste liv. Det har det været for mig i hvert ja, fald. Ja. At man kan få, det er at
gå i din have, interessere dig for den, opleve hvad der sker, ja, og hele vejen igennem. Ja. Man kan ikke få, man kan ikke være, man kan ikke få en bedre arbejdsplads. Nej, du kan ikke få et bedre sted. Jeg havde jo, den oplevelse at blive 70 år for snart 4 år siden. Ja. Og der var der sådan et eller andet, der røg igennem mit hoved, og jeg sagde, hold da kæft, nu starter du godt nok på den sidste ende. Det gør man jo, når man når herop. Ja. Og så siger jeg til mig selv, nå, hvad fanden er det, du render og laver? Hvad har du ikke fået oplevet? Hvad skal du gøre anderledes den sidste tid, du er her? Ja. Og sådan lige kører det lidt op i hovedet. Ja. Og så, hvad resultat kommer jeg så til, ud af at stille mig selv det spørgsmål? Det er, jeg er bare det rigtige sted. Jeg kan ikke komme et bedre sted. Jeg kan ikke bruge mit liv bedre, nej, end jeg gør her. Nej. Så der var kun én ting at gøre. Fortsæt. Ja. Og så kører vi mottoet. Vi bliver simpelthen ved her, indtil vi bliver båret ud i en kasse. Sådan. Ja. Så sidste spørgsmål, det er så, om du har nogen til at hjælpe med at holde det? Ja, Mette, min datter, hun er jo med til at holde dig. Og okay. Hun er jo sat ind til at skal overtage stedet her og køre det videre. Ja. Så super. Jamen, det var sådan set bare spørgsmålet, jeg havde til dig, Jørgen, og tusind tak, fordi vi måtte snakke med dig. Det har været en fornøjelse, og vi vil nyde hver sekund, vi vil få lov til ude i den her fantastiske have, som jo næsten kommer i nærheden af at være paradisets have. Det er simpelthen så fantastisk. Ja, og der har jeg sådan set et lille ting at sige der. Nu har jeg jo gæster, der kommer her, og der kommer nogle gange en busfuld. Og der kom en busfuld her, et menighedsråd, og kaffe og ting og sager. Og der var jo selvfølgelig en præst med. Nå. Og han kommer så ud, så siger han til mig, hvad har dog fået dig til at lave sådan et sted her? Så siger jeg jo, jamen det kan jeg da godt fortælle dig, siger jeg. Jeg vil prøve på at opleve paradiset her på jorden. Ja. Fordi at jeg er ikke rigtig klar over, hvad der kommer til om på den anden side. Præcis. Så. Så det er det, vi skal opleve, og det er det, vi skal ud og filme nu. Ja. Så tusind tak for det. Og forhåbentlig på genhør. Ja, i lige måde. Tak. Men det kan jo få at se. Det er ikke en hemmelighed, for det bare ikke at vide. Nej. Jørgen Nielsen, født 46, har forvandlet det her, den her mark til et eventyr af en oplevelse af dufte og visuelle indtryk, og det eksploderer fuldstændig. Altså, jeg har aldrig oplevet noget lignende. Og jeg har altså været i... Jeg har været i Botanisk Have, jeg har været i Forst Botanisk Have, jeg har været mange sjove steder. Men det her sted er helt unikt at prøve, så det kan jeg varmt anbefale.